Byggesimulator er en genre, som oftest er forbeholdt PC-publikummet grundet tekniske begrænsninger fra konsollernes side, samt at de som regel spilles bedst med en mus. Efterhånden er konsollerne dog ved at kunne følge med de fleste standard gaming-PC'er, så konverteringer af spil, der førhen var PC-eksklusive, begynder stille og roligt at dukke op. Den konvertering, vi skal kigge nærmere på i dag, er spillet Cities Skyline, har imidlertid været ret længe undervejs. Det udkom oprindeligt helt tilbage i 2015, men nu har vi så endelig fået en Xbox One-udgave, men underlig nok ikke en PlayStation-udgave, så det må jo betyde, at selvom Xboxen ikke er lige så teknisk kraftig som en PlayStation, at det kører ret godt på konsol. Eller hvad? Cities Skyline er en strategisk byggesimulator, og et af meget få spil, som har turet at konkurrere mod EA's enormt populære SimCity-serie. Det sidste, vi hørte til SimCity, udover et halvfesen mobilspil, det var den kæmpe fiasko, som blev lanceret tilbage i 2013, og fik flere af spillets ellers så trofaste fans til at vende sig mod serien. Cities blev annonceret kort tid efter, og det gav med det samme mange fans af genren håb om, at Cities kunne erstatte det hul, som SimCity ikke havde kunne udfylde. Det lykkedes i høj grad, for Cities blev mødt med glødende anmeldelser, mere end 3 millioner solgte eksemplarer, samt en trofast fanbase, som stadig aktivt udvikler mods til PC-udgaven. Vi nåede faktisk aldrig at få anmeldt spillet her på GameTest, men jeg har personligt selv nydt min tid med spillet på PC, og kan derfor kun anbefale den udgave. Men det vi er her for nu, det er for at finde ud af, hvorvidt Xbox One-udgaven er en god konvertering. Hvis jeg skal sige lidt om gameplayet sådan ganske kort, så er det, at Cities uden tvivl som er den bedste byggesimulator, som du kan købe i dag. Det er enormt dybt, ufattelig vanedannende og er en af den type spil, som du kan spille i årvis, uden at det nogensinde bliver kedeligt. Faktisk så bliver det kun sjovere, jo længere du spiller det, for du åbner konstant op for nye muligheder, og når du endelig når til vejs ende, så har man jo som sagt i PC-udgaven mulighed for at bygge videre på sit spil via brugerskabte mods. Men hvordan hamler det sig så op mod Xbox One-udgaven? Lad os starte med det mest i øjefaldende. Er det lige så pænt som PC-versionen? Det korte svar er nej. Det meste af tiden så kører spillet forholdsvis flydende med en rimelig stabil framerate på omkring 30 billeder i sekundet, men så snart du begynder at zoome ind på din by, så vil du opleve, at billedhastigheden falder, og mange teksturer vil begynde at poppe ind og ud. Man kan selvfølgelig ikke forvente, at en konsolkonvertering kan se lige så godt ud som på en gamer-PC, men Cities var til at starte med måske ikke verdens pæneste spil, og jeg kunne derfor godt have ønsket mig, at det var lidt flottere at kigge på. Det er dog nok lidt selvsagt, at det ikke kan lade sig gøre, fordi Xbox One bare ikke er en særlig kraftig maskine. Normalt går jeg ikke så meget op i den slags, når jeg skal anmelde, men det viser sig dog i det her tilfælde, at det ikke kun er grafikken, der lider under Xbox One's tekniske kunde, men at udvikleren faktisk også er blevet nødt til at afskaffe en ret væsentlig funktion, som ender med at påvirke hele oplevelsen. Du kan modsat PC-udgaven ikke spole i tiden. Cities har sin egen døgnrytme, som man med fordel kan sætte op i tempo på PC. Mange gameplay-elementer i spillet er nemlig baseret på døgnrytmen. For eksempel så tjener du først penge ved slutningen af et døgn, og eftersom penge er essentielt for, at du kan bygge nye ting, og dermed fortsætte med at spille, er det ret væsentligt, at du kan spole i tiden for at holde et konstant tempo. Bygninger tager også tid at bygge, og det tager også tid, hvis du skal indføre nye love, slukke en ildebrand osv. Men nu hvor du ikke kan spole, så tager alting ufattelig lang tid, og spillet får derfor en helt anden karakter og bliver faktisk ret kedeligt. Du bruger virkelig lang tid på at vente nu, og der er ikke noget, du kan gøre ved det. Hvis det f.eks. går dårligt, og du løber tør for penge, bliver du derfor nødt til at hæve skattene, og så sætte dig ned og kigge på din skærm i en halv time, indtil du har penge nok igen til at kunne spille videre. Spillet kommer derfor til at føles mere som et free-to-play-spil, og det er virkelig en skam, for selve kernen af, hvad der gjorde det oprindelige spil så godt, er her stadig. Men at afskaffe den funktion, som er så essentiel for hele oplevelsen, det mener jeg faktisk er grundlag nok til, at man måske slet ikke burde have lavet en Xbox One-udgave, eller måske som det mindste ventet på udgivelsen af Xbox One Scorpio. Hvis du kan klare lange ventetider, en lidt grimmere grafik samt manglen på mods, så er Cities stadigvæk det samme fantastiske spil, som det var på PC. Jeg håber lidt på, at vi får en patch, der kan rette de her problemer, men jeg tvivler faktisk på, at det overhovedet kan lade sig gøre, grundet Xboxens tekniske begrænsninger.